Forestil dig en løve, der tvinges til at tilbringe størstedelen af sit liv, eller måske hele sit liv, indendørs. Hvordan vil den have det? Formentlig ikke særlig godt. Løver er skabt til at strejfe frit, jage og leve i naturen. Det er sådan, de holder sig sunde og mentalt stimuleret. Faktisk gælder det samme for din kat. Katten og løven er faktisk meget nært beslægtede. Ligesom løver har katte en medfødt jagtinstinkt, som de har brug for at få udløb for. Når de ikke får det, kan det påvirke deres mentale og fysiske helbred negativt. Men nogle gange gør omstændighederne det svært for katte at jage og bevæge sig frit. Det kan skyldes vejret, at du bor i en lejlighed, eller måske fordi du bor tæt på en trafikeret vej, hvor det er farligt for katten at færdes udenfor. Mange katteejere forsøger at løse dette ved at købe forskellige legetøj. Men her er udfordringen. Almindeligt legetøj er kun sjovt, hvis du selv er med til at lege. Så snart du forlader hjemmet, ligger det i en kurv, glemt og uinteressant. Din kat føler sig ensom, keder sig og kan endda begynde at udvikle destruktiv adfærd. Men nu er der en løsning. Lad os introducere Smart Hunt, Sveriges mest revolutionerende kattelegetøj. Med sin unikke touch-trigger-funktion kan din kat selv starte legetøjet ved at puffe til det. Smart Hunt ruller automatisk rundt, aktiverer kattens jagtinstinkt og holder den beskæftiget og glad, helt uden at du behøver at være der. Det er ikke overraskende, at Smart Hunt blev kåret til årets kattelegetøj 2024, og at over 15.000 katteejere i Sverige allerede har valgt det til deres firebenede venner. Det er designet af eksperter, der forstår kattens behov og tilpasset til at give både mental og fysisk stimulering. Smart Hunt er ikke bare et stykke legetøj, det er en investering i din kats sundhed og lykke. Så hvorfor vente? Giv din kat det bedste allerede i dag. Klik på linket og gør din kat gladere, sundere og mere stimuleret året rundt.